Prøv lige at give gas. Hvad så gutter? Nu er vi tilbage med en ny video. Vi ved godt, at vi ikke lige har været i gang i 11 måneder, men nu her, hvor der er coronavirus, så har vi sgu endelig tid til at være sammen med hinanden. Og så har vi tænkt os at lave en lille video til jer, når I sidder derhjemme. Fordi I måske ikke er i karantæne, eller I ikke er i skole, eller bare fordi det er weekend. Så har vi tænkt os at lave en lille video om min nye bil. Jeg har nemlig købt en Golf 3, nu her, hvor jeg er blevet 18. Så vi vil lige lave en lille timelap, hvor vi vasker bilen. Og så har vi også en lille ny bil her mere, som Ralle han køber. Ja. Så vi har sgu begge to fået bil her på kanalen. Ja, og igen undskyld, fordi vi ikke har optaget i 11 måneder. Vi vil prøve at lægge nogle flere videoer ud her, når vi har fået bil. Så I får lige at se indvendigt, og lige giver en lille visning rundt om bilen. Og så går vi ellers bare i gang med at vaske den, så hæng med. Velkommen indenfor, her i salen, en Golf 3, 1.9 TDI fra 1996. Den smider 90 heste på fordækkene. Fuld læderkabine, meget fin stue. Og som bag, så er den ellers bare standard. Soltag. Ja, det kan vippe elektronisk. Og køre tilbage. Lidt Brian, men I får lige nogle skud udefra, fordi at, I skal lige se den nu, og så lige når vi har vasket den, så kan I lige se, hvor pæn den kan blive. Men sådan ser den ud. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast. Call me a shooting star. Let them know you are. Flying up and above. Wish on a star. Time to show them who's in charge. Call me a shooting star. Shooting stars. Didn't even get to cross. Den ind, og nu er Anton ved at tage det sidste sæbe af bilen. Ser sådan her ud, når den er ren. Kan du komme på med de briller, din knight? Jeg tænker dig. Walk like yourself, man. Min er altså lidt hårdere end lille. Ja, han er lidt hårdere, ham der. Du kan mærke, at det er blodtaget. Ja, ja. Hvorfor har du sådan hullet ned i dit tag, Mathias? Det er jo soltag. Oh. Det er det jo. Du har været vacuum cleaner, mate. Fældene, det er sgu ikke de pæneste, men det er lige meget. Nå. Vi vender lige tilbage, når der er, vi lige har fået den vasket, fordi det, I kan sikkert ikke høre mig særlig godt. Så hey hey. Så er vi lige ved at vaske bilen indvendigt. Som I kan se, jeg har lige taget alle modderne ud. De skal lige støvsuges. Så skal vi støvsuge den indeni. Lige tørre den af med noget creme, som skinner. En gammel dame. Hun skal smøres i alle led, før hun kører. Så ja. Vi støvsuger lige bilen. Så tror jeg ikke, der er nogen grund til at filme, der ikke kan høre. Men vi vender lige tilbage. Giver en opdatering senere. I kan lige prøve at se nu, hvor hun står med alle døre åbne. Lige noget kraftedme med en Lamborghini. Der mangler bare lige Lambodors. Ja, det har vi bestilt hjem til den. Det er klart. Det får en tutorial om. Vi har lavet vores egen beslag til den. Ja. Med skruer for Wish og sådan lidt af hvert hygge. Det er jo nemt. Nemt. I kan lige se, at jeg har faktisk fedt lyd i. Kom bag i.
Der ligger så bare alt muligt bræl om bag. Ja, vi har lige lidt bræl til, ikke? Men hvis vi pakker det væk, så der er lige til diesel her, når det er sidst på måneden. Jeg tager det skønne hernede. 1300 watts max. Ja. Den spiller skurke, altså bagruden, den står. Det lyder sådan, ja. Det kan være, jeg lige skal høre det senere, når vi lige har fået den vasket. Måske lige køre med ud på en køretur, lige hen og pant eller noget. Så jamen, vi giver lige en opdatering. Opdatering, en opdatering. Vi lige har støvsuget i bilen. Lidt rust rundt omkring. Det er lige meget. Den er gammel. Hun er gammel. Til dørene her, eller sådan cirka til alt indvendig plast, der bruger jeg Glossy Vinyl Makeup Indoor. Og det er du. Og det kører bare. Altså, det giver virkelig shine til hende. Lige sådan strive der hen og så lige godt med at sætte ned i porren. Op her lige. Også læder, det kan den også have. Jeg har jo læderen trækket hele sin lader. Det kan du godt lide. Det er pigerne vilde. Eller... Det er der nogen, der er vilde med jo. Lige lidt op her, hvor der er lidt ridser. Lige her lige får lidt glossy. Det giver os bare en helt anden oplevelse af bilen, når den står ren. Det kan godt være, der går en dag, så er den lige så beskidt igen, men... Så har man prøvet det. Ja. Fuldstændig fed oplevelse. Godt ind i højtalerne. Igen. Det kommer der hver gang. Så har vi færdig støvsugeren her. Ordentlig monstrum. Suger alt snavs og skidt. Så nu går vi ellers bare i gang. Du har lige siddet lidt tilbage hen og... Ja, jeg tror faktisk, vi starter bag, for jeg har lige kørt sæden helt frem, så der er plads. God plan, god plan. Så røg stikket ud. Den er opmodet lidt til her. Ja, det er en håndværkerbil. Eller i hvert fald en med arbejdstøj, der kører i den. Ja, det er mig. Det er mig, det er dig. Så lige når strøm til igen, så kører vi. Så nu støvsuger du. Det gør jeg sgu. Jeg har lige lidt lys på her, det skulle være blive mig. Ja. Den bliver fin. Ja, det gør den. Det er en god støvsuger. Ja, det er den. Og vi har sgu sparet nakkestøtterne, de er sparet væk i den her situation. Ja, vi har lige hullene, dem har vi lavet til de ikke er der og sådan noget, så det ser godt ud. Ja, det er spartlet væk. Ja, spartlet væk, ja. Nej. Ej, det er fra fabrikken, det sker. Jeg er lidt fed på en eller anden måde. Det er rustik. Man kan godt blive lidt træt i hovedet herom, når vaskassen den kører. Sådan er det jo. Det er bare lige sådan en indvendig ruder. Jeg magter ikke til det. Hvad magter du ikke til? Pusse ruder. Nå, Mathias, du støvsuger færdig. Ja. Og så vender vi i hvert fald lige tilbage med en opdatering. Og så er den jo egentlig ved at være helt ren over det hele. Modern, de skal lige have en tur. Ja, det skal de i hvert fald. Skal vi så ud og nuller lidt måske? Det kan da godt ske, at vi lige tager ud på en køretur. Nu må vi lige se. Ja. Vi vender tilbage. Ej, prøv lige at poppe det hoved. Vi skal lige se makrallen på den her. Prøv lige at tage den op her. Bare prop opfyldt og håb for alle penge. Spidt lidt på det. Hvad siger du til det? Jeg tager nok kende. Nej, han kan godt markere sig. Ja, det kan jeg. Når der er nok køler, det skal gå. Altså, når vi er færdige, ja. Så vi kan komme ud og få noget at spise. Mad? Ja. Hvorhenne? Nu. Jo, så har I lige set, hvor vi har vasket bilerne. Nu er de faktisk færdige. I kan se, hvor mørkt det er blevet, siden vi startede videoen. Vi har bare knoklet på. Nu kan I lige se, hvordan lyset er på den. Det er faktisk det er standard, men det er lige LED nummerpladelys. Det er lige op på der. Foran. Og I kan jo godt høre, det er en dieselakker, den der. Så dieselakker, den der. Ja. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan gøre mere i dag. Det kan være, at vi vender tilbage i morgen, når det er lyst med en køretur. Eller hvad? Ja, det må vi finde ud af. Det tænker jeg, vi gør, fordi det er koldt, og vi skal snart have noget at spise, men I kan da lige, det kan faktisk ryge lidt, hvis I vil se. Kan I tænke jer at se det? Det er ikke ret, den er jo fuldstændig. Den er jo standard. Ja, lidt. Men
Den har jo fuld udstødningssystem på. Man kan ikke se det her. Den her kan ryge. Rasmus, kør lige lidt frem. Man skal lukke pressen, fordi det skal ikke gå ind i græsset. Prøv lige, kan du ikke også lige lyse? For der er ikke særlig meget. Det er meget mørkt her. Ja, du giver den lige noget lys her. Tak. Længere. Hvor er det blandt? Her. Her, ja. Det er sådan nede af. Kommer lige om lidt. Hvor er det gas? Det er sgu lidt sejere end min. Det er fedt. Det er fedt.